Hvordan er brintenergien bæredygtig? Den er bæredygtig, hvis den kommer fra overskudsenergi fra vindmøller eller solceller. Det er dyrt at producere det, da det jo ikke er noget, du kan hive op fra jorden, men du skal producere selv, og teknologien er ikke helt veludviklet til det, så det kommer til at tage lang tid, og det kommer til at koste alt for mange penge. Det bruges i mobiler og transportkøretøjer. Det bruges der, fordi batterierne oplades hurtigere, og bilerne vil køre mere lydløst på brintenergien. Brint forurener ikke. Grunden til, at det ikke forurener særlig meget, f.eks. fordi olie bliver forbrændt over længere tid, hvorimod brint forbrændes næsten lige med det samme. Den nemmeste måde at fremstille hydrogen er ved hjælp af elektricitet, som elektrolyse af saltsyre. Her sender man en jævnstrøm gennem et kar med vand. Vandet skal være elektrisk ledende, derfor tilsætter man fortyndet svovlsyre, fortyndet natriumhydroxid, saltvand eller lignende. Når der sendes strøm gennem vandet, vil vandmolekylerne desorienteres, adskilles i H+-ioner og OH-ioner. Disse ioner trækkes hen mod henholdsvis den negative pol og den positive pol. Ved katoden optager to H+-ioner hver en elektron og danner hydrogen. Vi siger, at hydrogenionerne er blevet reduceret. Ved anoden samles 4 OH-ioner og frigiver dels O2. Molekylært vand og 4 elektroner. I denne proces afgives der elektroner fra oxidionerne i OH. Der er sket en oxidation. Det ses, at der efter noget tid dannes gasser i reagensglassene. Det påvirkes af disse gasser af hydrogen ved den negative elektrode og oxygen ved den positive elektrode, og de bliver dannet i forholdet 2 til 1. Det er således sket synderligt af vand og H2. Det lykkedes dem at fremstille en slags pulver, som reagerer med vand og skaber brint. Pulveret består af bitte små klynger af aluminiumatomer. Disse aluminiumsklynger spalter vandmolekyler og danner ren brint i form af gas, ifølge en pressemeddelelse. Det vil sige, at der er forskning, der har bevist, at en slags aluminiumpulver reagerer med vand. Det er muligt at ombygge en forbrændingsmotor, så den kan køre på brint. Der sker dog et betydeligt tab i motoreffekten, typisk på 50-60%. Forbrændingsmotoren til naturdrift kan ombygges til 100% brinttdrift. På transportområdet giver brændselscellerne kombineret med en elektromotor cirka dobbelt så effektiv udnyttelse af brintens energiindhold. De første brændselsceller benyttes en flydende elektrolyt, enten fosforsyre eller kaliumhydroxid. De typer, der fremstilles i dag, benytter i stedet en tynd membran mellem D2-elektroder, hvor der tilføres brint og ilt. Denne membran fremstilles enten af kemisk materiale eller af polymateriale. De membraner, der er fremstillet af kemisk materiale, har den egenskab, at de kan fungere ved relativt høje temperaturer, hvilket gør dem til en specielt interessante inden for industrien. De enkelte celler har form som en tynd sandwich og afgiver en spænding på 0,6 volt. Ved sammensættelsen af flere celler serielt til en brændselscelletank opnås den ønskede spænding. En brintbil kan cirka køre 300 km på en tankfuld brint, og det er en del kortere end en almindelig bil, som typisk kan køre over 1000 km på en tankfuld benzin. I en brintbil bevares brinten i tanker under tryk. Dette gør det muligt at transportere langt større mængder af brinten over længere afstand. Brint, altså hydrogen, er ikke en energikilde, men en energibærer. Energibærer er nødvendige, da en del af vores energiforsyning jo baseres af vedvarende energi. Da vindmøller selvfølgelig kun kan producere energi, når der er vind, fungerer brint på en anden måde, da det både kan produceres i kulde, varme, sol, mørke, om der er vind eller ej. Brint kan bruges til at transportere og opbevare energi. Vi bruger også brint til at udligne forskellen mellem produktionen af energi og hvor stort vores eget energiforbrug er. Brint er fremtidens brændstof. Grunden til det er, at brint hverken forurener eller støjer. For eksempel siger flere store bilproducenter, såsom BMW og Honda, at de anser brint for at være fremtidens ideelle drivmiddel i biler. Vi mangler bare en billig fremstillingsmåde og et tilstrækkeligt distributionssystem for det besværlige brændstof, der skal læres under meget højt tryk for at kunne give nok energi til, at bilerne kan nå en rimelig rækkevidde.